denne her video, den skal handle om alle jer, der drømmer om nogle gigantiske biler. I kan nu også få elbiler, fordi Kia EV9 og Xpeng G9 er kæmpe biler. Men hvordan kører de? Er de vildt tørstige? Hvor hurtigt lader de? Alt det får du svar på i denne her video. Men inden vi går i gang med selve testen, så skal jeg lige sige, at den her video den er lavet i et samarbejde med DCC Energi. Så inden vi går i gang med videoen, så kommer der lige en lille reklameblok for DCC Energi. Se nu bare her. Man kommer hjem. Helt simpelt. Slukker sin bil, holder i sin indkørsel, plukker den i sin bil, og næste morgen, så er der over 500 km rækkevidde. Okay Henrik, du får det til at se rimelig let og simpelt ud, det der med strøm, ikke? Og det er det også, men der er rigtig mange, som ikke er helt overbevist nu. En af dem, det er min far. Far, jeg er nødt til at låne dig. Du er sundt elbilskeptisk. Ja, det er jeg. Ja. Og jeg forestiller mig, at den der proces med at skulle få en ladestander og elselskab og alt det der, det skal du ikke bede om. Jamen, hvordan får man en ladestander? Henvendt til elselskab, eller hvordan gør man? Der er forskellige ting. Hvis du får den her Zaptec fra DCC Energi, ja, så ringer du til dem. Det koster 10.000 kroner. Så kommer de ud, sætter den op, og så koster den 79 kroner om måneden. That's it. Står den der? Ja. For good. Ingen bøvl og ballade. Og så har du en elektrisk tankstation i din forhave, som kan give dig 500 km hver nat. Du sidder der, sker derude og er super glad og tilfreds for din Range Rover eller din Toyota Land Cruiser. Og tænker, elbiler, det er ikke for mig. De er for små, de er for latterlige, sådan nogle økoøser. Nu er de her. De gigantiske elbiler. De er elbiler, som faktisk kan næsten det samme. Du skal nok ikke køre til Afrika hjemme, fordi det skal du jo heller gøre i din Range Rover, så det giver sig selv. Anyways, nu er de her. Det her over, det er en regulær dansker favorit. Xpeng G9. Der er leveret over 1200 af de her biler i Danmark. Og hvis du sidder derude og ikke har hørt om Xpeng, så tror jeg bare, du skal køre ned forbi den lokale golfklub, der holder minimum én formodentlig performanceudgaven i noget mellemleder hvid. Herover har vi Kia EV9, og den har et design, som vi vender tilbage til, men den har eddermame med pondus, sådan så at selv Range Roveren kommer til at se lidt feminin ud. Ikke? Den er ny, men vi kender Kia bedre, end vi kender Xpeng. Ikke solgt helt så mange af dem. De er justeret lidt på prisen, for de ved godt, at de gerne vil slå dem her. Store biler, rækkevidde på over, ja, lige omkring 600 km, gigantiske batterier. Men hvilken en skal du vælge? Hvilken en af de her to biler kan lokke dig ud af din Land Cruiser eller en Range Rover? Jamen, der er kun én måde at finde ud af det på. Det er ved at trille en tur i dem. Vi starter i Xpeng G9. Det er ligesom bilen, der ejer det her segment for gigantiske elbiler. Den kommer i tre udgaver. En med et lille batteri og en relativt beskeden elmotor, så kommer den i en med et stort batteri og bagstræk, og så kommer den i denne her. Stort batteri og fjolstræk. Hele pakken. Og fordi den har en lille pris-edge, om man så kan sige, i forhold til prapris, i forhold til Kia'en, så er det denne her performance, vi vælger. Den koster 630.000 kroner. For de penge, der får du et batteri på lige under 100 kWh, en rækkevidde på 520 km, en 0-100 tid, på mindblowing 3,9 sekunder. Det er lige så hurtigt som den forrige AMG, Mercedes AMG GT Coupé. Det er jo vanvittigt i en gigantisk elbil. Jeg har været i Spanien i en Xpeng G9. Bertel og jeg, vi var nede og hente en skinke sidste år. Hvorfor gjorde vi det? Det var fordi, vi gerne ville køre langt i den. Og det er fordi, denne her bils helt store partytrick, det er dens opladningstalenter. Hjemme lader den 11 kW, det gør alle andre, men ude der kan den DC-lade. Der står 300 kW i brochuren, men i den virkelige verden, når du holder der på en Ionity-lader og har kørt ned til 20%, så er den altså op og køre 320 kW. Den er en lade konge på en DC-lynlader, hvis laderen altså kan levere det, den skal. På den tur, der var der stort set ingen af ladepauserne, hvor vi stod og ventede på, at bilen blev færdig. Fordi vi kører hen, sætter bilen til at lade. Ladestanderne på de der internationale hurtiglade, de ligger altid lidt væk fra tankstationen. Så man kører hen, sætter den til at lade, så går man over. Tankstationen går ud, tisser, køber en kaffe, irriteret over, at man glemmer at bruge sin autobahn-voucher på 50 cent. Men sådan er det bare. Får sin kaffe, venter på den anden, og så når man er ude i bilen igen, så er der gået et kvarter 20 minutter, og så har du altså omkring 300 km nye rækkevidde på. Og det er imponerende, og det er de færreste mænd fra midt 40'erne op, der går meget mere end 300 km mellem hver stop. Lad os bare være ærlige omkring det.
køreoplevelsen, ja, den er også latterlig hurtig. Det har du ikke brug for. En SUV på små 2,5 tons, der kan køre 0-100 på hurtigere end 5 sekunder, det er fuldstændigt ligegyldigt. Det er sjovt, den kan, og det er imponerende, den kan, men det er altså himmelråbende ligegyldigt i min bog. Det, der er vigtigt, er, at der er power til at lave overhalinger, og det har den. Den må trække 1500 kilo på krogen, og det er der mange af jer, der kører i store biler, der skal bede om. Om 1500 kilo er nok? Ja, det er jo så spørgsmålet. Men den er i hvert fald god på det lange stræk, den er firehjulstræk. Jeg tror ikke, at du skal tage den derud i terrænet, hvor du kunne finde på at tage din Range Rover eller tage din Land Cruiser ud. Men igen, lad os være ærlige, hvor tit er det, de reelt set kommer ud der, hvor de bliver presset på, hvad de egentlig kan. Det er altså relativt sjældent. Det er min påstand. Fra prisen er 499.000, og den her koster som sagt 630. Og for de 130.000 kroner får du altså langt flere hestekræfter, du får længere rækkevidde, du får mere udstyr. Det er mange penge, men det er en beskeden mere pris, når man tænker på, hvor vild den er. Og du kan altid underholde ungerne med, hvor hurtig den er, fordi den er altså så hurtig, at den kilder lidt i dollaren, som man siger, ikke? Nå, lad os lige se på pladsen, og hvor stor den egentlig er. Om det bare er en fis i en hornlygte, om det alt sammen bare er udenfor, og det er ligesom en Mercedes G-klasse i virkeligheden ikke er meget større end en Ford Escort indeni. Men lad os først lige kaste et blik på designet. Den er relativt neutralt tegnet. Det er ikke en bil, som sådan larmer. Den har nogle ret markerede forlygter, men det er også en bil, som tydeligvis er lavet med henblik på aerodynamik. Den her bil har ikke lyst til at bruge alt for meget strøm. Alligevel har den i situationstegn kun en rækkevidde på 520 km WLTP på et 100 kWh batteri. Men det er fordi, den har alle de kræfter. Og hver gang man snitter speederen og gør lidt offensivt, så bruger den altså. Bagfra har den faktisk en lille bit smule Range Rover vibe. Bagagerummet er stort. Da vi var i Spanien, havde vi både fire vinterdæk og vores bagage med. Det er gigantisk. Hvis du ligger sidder ned, så er det endnu mere gigantisk. Der er lidt plads hernede til dit ladegear og grej. Og du ligger selvfølgelig sidder ned elektrisk. Og hvis du gerne vil have den sænket, nu er den, tror jeg, nede. Men her kan du simpelthen justere, hvis bilen står for højt. Og du lige vil have den ned, så du kan få din ølkasse op. Så er der en knap til det også. Altså, der er ting på luksusdelene. Herinde bag i. Lækkert læder bagsæde. Dynaudio anlæg, og her sidder man altså virkelig nice. Og den knap der. Recliner lige lidt, så vi lige kører lidt mere business class heromme. Heromme, ikke? Der kunne jeg altså godt sidde på en længere tur. Så hvis du er typen, der kører Land Cruiser eller Range Rover, og mest bare bliver transporteret bagi, så virker den her altså også. Og den har også de her chaufførindstillinger, så chaufføren kan køre det her sæde frem, så der er mere plads ud til bagsædepassageren. Så I kan se her, ikke? Der er altså lidt suite stemning herop, men der er tre pladser, og bilen er bred nok til, at du godt kan få plads til tre børnesæder, hvis du er ude i det. Der er naturligvis USB, både nyt og gammelt. Om foran, så har den de her rammeløse døre, som egentlig er en sportsvogns ting, og den er faktisk designet af en tidligere Porsche-designer. Det synes jeg godt lidt, man kan fornemme, at han har taget med fra Stuttgart, at der ikke er nogen rammer i dørene. Og det er egentlig ikke noget problem på lang fart, så siger man, åh nej, så er der sikkert masser af vindstøj. Nej, det er ikke min oplevelse. Her på forsædet sidder man altså også herre godt, skal jeg lige hilse at sige. Her har vi det er Mercedes-inspireret. Der er sådan en stilk her, man putter den i drive, så kører vi, og så kan man lige få justeret rattet her. Ellers så er det meget standardagtigt. Herover har du til vinduerne, lås op og i. Her har du til, hvad hedder det, vinduesviskere og blinkhalløj. Her har du din gearvælger. På rattet, infotainment. Hvad hedder det? Du kan, herinde kan du vælge mellem de forskellige ting på rattet. Her kan du skrue op og ned for dit klimaanlæg, for luftmængden. Og det her, det kan være en favoritknap herover. Der er det lydstyrken, næste nummer. Det fungerer sådan set rimelig fint. Herinde, der hvis du gerne vil køre noget, her er der parkeringssystemer, der er så meget. I kan gå ind og se videoen af
Xpeng G9, fordi der går jeg mere i detalje med de her enkelte ting i bilerne. I duellerne her, der er det mere, hvad der er bedst. Men jeg synes faktisk, det er en ret velfungerende bil, og computeren er freaking lynende hurtigt. Så der savner man altså ikke noget. Man kan også lægge sine apps ind og køre ind på Spotify. Og på den seneste opdatering har den fået endelig Apple CarPlay og Android Auto. En QI-ladning, som er sygt hurtig. Og her er der store kopholdere. Og her kan man putte sine ting ned i et kæmpe rum. Og hvis man sidder herover, så kan man åbne den fra den anden side af. Det er da meget sjovt lavet, ikke? Og så var det her, vi havde den der demilemmer til at styre sædet. Og de her lædersæder er altså... Den her bil, den emmer af luksus. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Luftet og vogn. Det er derfor, den kører så freaking smooth. Hvis du er vant til at køre Range Rover, så er det her måske lidt mere up your alley. For den her bil, den føles bare stor og chunky. Der er noget over den. Det er ikke kun udvendigt, det er også indvendigt. Kia EV 9 har en frapris på 600.000. Det er 100.000 mere, end hvor Xpeng starter. Den udgave, jeg sidder i her, det er en stor udgave med firehjulstræk og 384 hestekræfter. Batteriet er på 99,8, så det er basically samme størrelse som over i Xpeng G9. Rækkevidden WLTP er 512, det er 8 km mindre end over i Xpeng G9. Så der virker de umiddelbart, som om de er på par. Ladeteknisk, der kan den her lade rimelig hurtigt, men den kommer ikke meget over 200 kW i en DC-lader. Og nu vel, det er rigtig, rigtig flot. Det er bedre end langt de fleste biler på markedet, men det er altså ikke i nærheden af der, hvor Xpeng G9 er. Og 384 hestekræfter er også noget andet end 550. Det betyder, at jo, den er hurtig, 6 sekunder, og den gør det faktisk rigtig godt og fornuftigt her også. Men den er bare lagt an på at være en anelse mere komfortabel. Men som jeg også sagde, da vi kørte G9, spørgsmålet er, om ikke folk, der kører den her slags biler, mere skal bede om komforten og den lidt rolige kørsel, de skal bede om at køre fra 0 til 100 på 4 sekunder. Den er en lille bitte smule mere støjende end Xpengen, men den her er altså også... Det er en virkelig, virkelig komfortabel, stor firehjulstrækker, som har en lidt irriterende... Det er ikke engang fartalarmen. Nå, det er fordi mit full face ikke er visible. Jeg kører lige op her, så kameraet kan se mig. Sådan er der nemlig. Det er ikke kun disse biler. Hvis ikke den kan se mit ansigt, så siger den bim bam, for så kan den ikke se, hvad jeg kigger på vejen. Og så er den bange for, at jeg laver alt muligt andet. Og hvis jeg laver alt muligt andet, så skal den huske at advare mig. Åh, jeg bliver så træt af alle de elektroniske advarselssystemer, der efterhånden er kommet i biler. Men det er en anden video og en anden snak. Denne her må trække 2500 kilo på krogen, og så begynder det at ligne noget. Så er der ikke kun shetlandsponyejerne, men også hesteejerne, der måske kan være med og begynde at kunne trække noget. Og det er rimelig vigtigt for mange af de firehjulstræks egne bilkøbere. Og her skal man lige være lidt opmærksom, fordi den lille udgave med 204 hestekræfter forstræk, den må altså kun trække 900 kilo. Så der er alle mulige gode argumenter for, at hvis du overvejer en Kia EV9, så skal du tage den firehjulstrukne udgave med 384 hestekræfter. Den koster lige nu i juni måned 2024 kun 40.000 mere, men listeprisen er i virkeligheden 75.000 mere. Men hvis Kia sætter prisen op til det, de snakker om, altså sætter den op til 675.000 kroner, så kommer den ikke til at blive solgt. Så jeg tror, at de skal holde fast i deres kampagnepris, hvis de vil kunne sælge den. I hvert fald, når man sammenligner den med Xpeng G9. Venderadiusen er en anelse dårligere i Kia EV6 eller EV9, end den er i Xpeng G9. Begge biler har i øvrigt 7 års garanti, så lige på den front, der er du markant bedre stillet, end hvis du hopper på en Land Cruiser eller en Range Rover. Jeg synes, at Kia EV9's design, det er møj fedt. Måske lige til den futuristiske side her foran, men hey, det er en elbil. Den er stor, den må godt være lidt futuristisk. Men den er langt mere sådan kubistisk design. Den minder mere om en Range Rover eller en Land Cruiser end for eksempel Xpeng G9, som er langt mere suttet bolsje i sin form. Pladsmæssigt, jamen der betyder det selvfølgelig også, at der er rigtig, rigtig god plads i denne her monstrøse firehjulstrækker, hvor at man skal huske at slukke bilen og så op for at komme i bagagerummet. Herom bagi, der tænker du, det var da et lille bagagerum. Ja, men det er jo altså fordi, der er en sæderække mere i denne her bil, ikke? Third row left. Nu prøver vi lige at lægge det der ned, så skal I lige prøve en gang at se hans hjørne.
prøv lige at tjekke det her ud en gang. Den her bil, den er kæmpe stor. Og det er jo altså ikke kun her bagfra, at den er kæmpe stor. Fordi hvis du sætter bare ind her, sætter jeg mig bag mig selv. Her kan jeg sagtens sidde, og der er kæmpe godt udsyn og alle mulige sjove. Hey, vi er ligesom Skoda. Smart, det er plastik, der det ikke behøver, men der er køling i sæderne. Den har alt udstyret her i GT-Line. Og det er altså en 6-personers. Men hvad så med en bærs at sidde række, Henrik? Er det som sædvanligt, at det kun er til folk, der har jogget på en landmine? Lad os lige prøve at kigge på. Det er ikke sjovt. Jeg ved godt, hvis du kender nogen, der jogger på en landmine, så er det ikke en særlig sjov analogi. Det er bare for at sige, der er rigtig mange af de her 7-personers, nu den her så kun 6-personers, SUV'er, hvor man ikke kan sidde bag i overhovedet. Lad os prøve en gang at gå derom. Og fordi der ikke er nogen bænk her bag, så kan jeg jo gå derom. Det ser umiddelbart meget godt ud, ikke? Og se her. Det kan jeg faktisk godt. Og jeg har kopholder. Jeg har ovenkøbet, så jeg kan drille ham, der sidder foran. Ej, det er, hvis jeg skal ud. Jeg har USB-stik. Jeg har et vindue, som jeg kan kigge ud af. Her kunne jeg altså godt sidde. Også på en længere tur. Så du kan ikke, det er ikke kun børn under 10, der kan sidde her med en bærste sæderække. Jeg på presseturen, der delte jeg bilen med Thomas Sachs fra CarLife 365. Og han sad altså herom på bærste sæderække og arbejdede på sin computer. Det er altså ret imponerende, hvor stor og rummelig denne her bil i virkeligheden er. Nå, lad os gå op og kigge på området omkring førerpladsen. Igen, jeg ved ikke med det her, men det er pænere en pianolak. Ellers så er det fuldstændig straight up. Mange elbiler prøver at være helt vildt futuristiske, men her har du så funktionerne herude. Det kan jeg godt lide. Jeg har min sædekøling her, hvor i X-Pengen har du det inde i systemet her. Her et ret. Fartpilotstikkenoderne herover, infotainmentstikkenoderne herover. Hernede kan jeg vælge drive mode og terrain mode, hvis vi fandt et mudderhul. Så har vi heroppe en fin skærm, hvor man lige kan vælge imellem sådan forskellige indstillinger. Men altså, du har meget holdt tilbage, hvor hurtigt kører du. Vigtigste informationer. Herover er infotainmentsystem med en lille selvstændig skærm her. En stor skærm herinde, hvor man kan slide sådan her frem og tilbage og finde ud af, hvad man sådan godt gider at gå ind i af underfunktioner. I virkeligheden, så er det samme, som jeg har sagt flere gange før. Hvis du gerne vil have den sådan dybere gennemgang af bilernes infotainmentsystemer, så find den første test af videoen her på kanalen. Jeg laver et link her nedenunder. Men den fungerer rimelig hurtigt, og det kunne godt lige være, at der gemte sig noget sædemassage derinde. Det kunne da godt være, at man lige skulle kigge på det. Nej, det er der. Det er bagsæderne. Det er ikke engang her foran. Apropos sædeventilation på bagsæderne. Det her, det er GT-Line, så det er altså topudstyrsudgaven. Den dribler så lige op i 750.000 kroner. Så ikke alt det her, man får med, men du kan få udgaven med fjolstrækker 384 hestekræfter for 640 lige nu. Og det er altså det, du skal gå med. Igen, fysiske knapper, skru op og ned her. Ventilationen op og ned her. Hvad for en slags klima vil du have og temperatur i den anden side? Den er lige tanden mere analog end X-Pengen er. Her masser af plads hernede, stort rum her, store kopholdere, rigtig fint her, plads til og selvfølgelig QI-ladning. Men hvilken af dem her skal du så vælge? Ja, det er jo det gode spørgsmål, som jeg har sat i verden for at svare på. I virkeligheden, jeg skal lige se en gang her. Det er meget fedt, du har de her knapper også, som er på sådan en trykfølsom flade. Det er ligesom du har på, Nissan Ariya setup. Og en favoritknap, som kunne være rigtig sej, hvis den var sat til, at vi gerne vil have slået alt. Bing bong, larme tingene fra. For det gider man ikke høre på. Når så sidder den hernede, man starter bilen her, og så er det gearvælgeren, der sidder her. Det er sådan lidt funky, men det er fordi, at du her har en stilk, hvor der er, som i de fleste biler, ikke med sædeskiret, altså hvor du har dine røde væsker shit i den ene side, og dit blinke lys shit i den anden side. Nå, det var så det. Hvilken en skal du vælge? Jeg er faktisk ikke sikker på, at kunderne, der er fristet af det design, overhovedet er fristet af det design. Og dem, der er fristet af det design, overhovedet er fristet af det design. Så det bliver lidt svært at udråbe en vinder as such. Men personligt er jeg vild med Kias presence. Jeg kan elske det der design. Det er stort, det er monstrøst. Det er lidt det samme som en Range Rover eller en Toyota Land Cruiser. Så helt personligt, så er jeg nok mest til den. Men der er ikke nogen tvivl om, at herovre i performanceudgaven, der får du klart mest værdi
for pengene. Fordi lad os være ærlige, når den der er færdigudstyret, så er den op at kysse 800.000, mens den her, den er færdigudstyret til under 700.000. Men den er større, den der. Den er meget større. Hvis du har brug for den ekstra bænk, så er der ingen tvivl om, at så skal du over IKEA EV9 land. Så lad os lige en gang samle op derover. Mere plads, mere anhængervægt, et design, som er mere sådan rough, og egentlig power nok til det, du har brug for. Men ikke lige så meget som poweren herover, for herover der får du et lavere forbrug. Det er lige en ting, vi ikke lige fik nævnt. Det kan godt være, at de er opgivet til WLTP og kører nogenlunde lige langt, men den der aerodynamik gør, at når du kører på motorvej, så bliver den bare mere tørstig, og den lader ikke lige så hurtigt. Den her, den lader sygt hurtigt. Den er effektiv, den er måske lige marginalt mere komfortabel, den er markant hurtigere, men den har noget mindre plads, og så er der rigtig meget inde i den, der er skærmstyret, hvor du altså har flere fysiske klapper i EV9'eren. Lige meget hvad, så er det som altid, når jeg anmelder biler, lå mig nu at tage og køre ud og prøve køre bilerne, inden du skriver under. For der er altså noget helt andet ved at sidde og kigge på et Excel-ark og finde ud af, om den der har mange flere hestekræfter, den er billigere, så er det den, jeg vælger. Fordi det er ikke altid sådan, det forholder sig i virkeligheden. Når du sidder og kigger på specifikationsarket og prisarket, der kan du ikke se, hvor mange knapper der i virkeligheden er i den her Kia EV9. Og hvis du er ligesom mig, godt kan lide en knap til det klimaanlæg i stedet for en undermenu, jamen så er det herover, man skal vælge. Så ud og prøve at køre bilerne. Jeg vælger Kia EV9, men jeg har godt forstå, at G9'eren den er så populær, som den er, for du får virkelig vanvittig meget bil for pengene. Lige på garantien, lige for at runde af. Ja, de har begge to 7 år. Det tror jeg jo, jeg fik nævnt tidligere. Jamen, så begynder at køre i ring, og så er vi derhen, hvor videoen er færdig. Tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere. Husk at følge med på Facebook og på Instagram. Subscribe. Måske gå ind på Kuffert Kørenskers webshop. Køb lidt merch. Skriv op til nyhedsbrevet. Alle de gode sager. Tusind tak, fordi I så med.